du aldrig nogensinde til at lave en fejl på scenen? Jo, jo. Hvordan gør man så? Jamen, den er jo forhåbentlig så lille, at publikum ikke kan opdage. Men det gør mine kollegaer. Vi har brugt rigtig længe på at øve os. Nu skal jeg være stille. Jeg være stille et øjeblik, for så kan jeg ikke ramme læberne. Så flyver de rundt. Nu må han godt snakke igen. Ja. Altså med juleklæden dengang, du lavede den sådan... Den var rigtig god at se. Ja. Men det var også, vi blev jo så berømt, fordi der var ikke andre kanaler på det tidspunkt, da den blev vist. Så vi blev helt vildt. Ja. Meget populære. Har du også spillet tæt over København? Ja. Okay. Det har jeg gjort mange gange. Kan du godt lide at spille dame? Ja, okay. Det kan jeg vældig godt lide. Jeg kan også lide at spille alle mulige andre, men jeg kan godt lide. Det er sjovt. Du mandsholden så ikke forelsket i dig? Jo, det gør det. Jeg er på stribe. Nej, det tror jeg nok ikke, de gør. Hey, Bo. Til forestillingen her senere i dag, og så skal vi jo klargøre scenen, og det gør vi ved at gøre en masse forskellige ting. Så Jesper, han er hovedsageligt på broen, kalder vi det. Det er oppe i loftet, hvor vi kører hvor der er lys. Og drejer med noget drejescene og kører også med nogle få træk. Og, er det kører ikke automatisk sådan noget? Det er på en computer, men der skal jo en person til at køre computeren. Så vi gør det med det computerstyret, de fleste af tingene. Ja. Men ja, der er også nogle ting, hvor der skal laves manuelt arbejde på det. Laver vi aldrig nogensinde en fejl en gang imellem? Jo, vi laver fejl, men som regel kan vi skjule det ved, at publikum ser det for første gang, og så tror de, det er sådan. Ja. Så, Jeg er glad for at arbejde med sådan en teater her. Ja, det er et fantastisk sted, altså. Der sker jo noget, og dagen er anderledes. Hver eneste dag er jo lidt forskellig. Altså, det er jo en smuk udsigt, man har. Jo. Den kan vi så ikke se så tit, fordi der er jo mørkt, og vi skal holde os ude i siderne. Jo. Vi har jo det gode job ved at skulle holde os så meget skjult som overhovedet muligt. Ja. Så jo mindre I ser os, jo bedre. Så er vi gode. Har set lyskronen der. Den er rigtig flot. Det er en rigtig smuk lyskrone. Ja. Jeg har også pudset den engang. Og min nabo siger, at den skal jeg huske at se. Nå. Jeg har fortalt min nabo, at jeg skal herind nemlig. Okay. Ja. Jo, så skal jeg huske at se den der. Nu har jeg da set den, så. Ja. Sådan. Fint, det er godt. Vi ses senere. Gør vi? Ja, det gør. Bare lige 5 minutter, så kan vi lige snakke lidt mere. Jo. Godt. Jeg skal godt nok se, at jeg har sådan en fin lille mikrofon på. Jo. Og den bliver sat fast her med tape ned ad ryggen. Og det gør nemlig, når jeg skal det af, så er jeg ved at dø, fordi det sidder fast. Nå. Ja. Men det er fordi, vi skal jo synge hen over orkester og så videre. Der er nødt til at være lidt forstærkning på. Jo. Ellers så kan vi ikke rigtig komme igennem. Men nedefra, hvis man sidder langt væk, så kan man slet ikke se den her mikrofon. Det lægger man ikke mærke til. Den er så bitte. Og vi skal have fat i den, der hedder H6. Det er den foran der. Så presser jeg den her ind, og så kører jeg den her. Hvis I kigger ned på de hvide dernede nu, så kører de op. Og på skærmen bag jer, der kan I også se det. Ja. Jeg vil spørge om en ting. Går der aldrig stykker sådan noget en gang imellem? Jo. Og det gør det? Det gør det. Hvordan finder I så egentlig fejlen? Det kommer an på, hvad det er for en fejl, jo.
Så det er lang tid med at finde sådan en fejl? Altså, de fleste fejl gør ikke noget. Mange af dem, det er enten en menneskelig fejl, fordi man kommer til at trykke noget forkert. Ja. Så går det jo ret hurtigt med at finde den. Men der er et par enkelte fejl, der tager noget længere tid. Altså under det alt det hele foregår, så lige pludselig sker noget der. Hvad gør man så der? Og så vil han hurtigt. Det gør vi også. Ja. Det gør jeg også. Vi har jo noget, der hedder... Lige under forestillingen. Ja, man skal være dygtig til at være god til at handle hurtigt. Ja. Og holde hovedet koldt. Jo. Der er en elevator på drejescenen, som rent faktisk også kører rundt, så jeg kan holde øje med, om der er nogle personer dernede. Jo. Så vi er sådan rimelig... Vi skal i hvert fald være sikre på, at der ikke er nogen, der kommer til at blive kørt i klemme og sådan. Så herinde i midten, der har vi det, der hedder en midtscene-elevator. Det er en elevator? Ja. Den her elevator så kører op og ned, hvis man har brug for det under shows. Så har jeg nogle forskellige programmer kørt ind på den her computer, som jeg så kan styre ved at køre op og ned, og så køre mit skift. Jo. Så det er det rigtige, der står på scenen. Og jeg ved ikke, vi kan da i hvert fald lige prøve at køre et skift. Så jeg kører i hvert fald drejescenen, og så kører den i position, og så er vi klar lige om lidt til show. Men du må jo ikke misforstå, jeg har haft så meget forskellige kostymer på, altså alt muligt forskelligt tøj. Så for mig er det ikke så meget anderledes. Men det er klart, at jeg skal jo være klar over, jeg skal jo vide, hvordan damerne de gør. Skal mascaraen frem og kløjes et forførende kulsort svang. Du går ikke sammen med kjole på hjemme? Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Kun jeg på har forklæde, når jeg laver mad, men det er jeg bukser på indenunder. Jo. Så det gør jeg klæder mig ikke ud sådan der. Jeg optræder ikke ret godt gerne andet end på teateret. Jeg er ikke sådan en, der kan sige vittigheder til fester og sådan noget. Nej. Det er slet ikke mig. Nej. Jeg skal vide, hvad jeg skal, og jeg skal kunne min rolle, jeg skal kunne mine ord. Ja. Rigtig, rigtig godt. Han er ked af det. Han er ked. Sjovs! Vores lille dreng skal giftes. Hvad har vi gjort forkert? Skulle du tom til din tekst dernede, og det? Hvad for noget? Skulle du tom til din tekst ned? Nej, det gør jeg ikke. Jeg siger det mange gange. Og så når vi prøver med hinanden, så siger vi også, at det er jo små bitte bidder, et lille stykke af gangen, man laver. Og det laver vi jo rigtig mange gange. Og der lærer jeg jo også ordene. Det kommer jo, så du kan lære dem udenad? Ja, så lærer jeg dem udenad. Jeg skal have sådan, at jeg ikke skal være nervøs for, at jeg er ikke bange for at glemme teksten. Det ligesom, det bliver sådan, det gror helt fast i en. Sagde jeg ikke John Wayne? Jo, det er John Wayne. John Wayne som lille pige. Når vi nu er færdige nu her med at spille det, og det lukker ned, og det er slut med den her forestilling, så kollapser med kroppen sådan. Ja, så tager du så hjem og sover. Så tager jeg hjem og sover, og holder fri nogle dage. Så skal vi jo videre med noget andet. Jo. Ja. Sådan tror jeg, det tror jeg da. Hvordan får du sådan egentlig vide, når du skal andre steder hen? Er det noget, du kan se på en computer? Ja, nej, det er næsten helt enkelt, at der er nogen, der ringer til mig. Når nogen ringer på din på din telefon? Det er på min telefon. Jeg kan ikke sådan søge et job og spørge, om vi lige gerne have mig mere. Så det kan man ikke. Det er mest den anden vej, det foregår. At de har hørt om mig, og så ringer de eller kontakter mig.